Hej, jeg er Jinjin. Elpriserne er rigtig høje i går. Hvor meget kommer det endelig til at koste mig med de høje elpriser? Først skal vi kigge på strømforbrug for de elektriske apparater. De fleste elektriske apparater i hjemmet er mærket med kilowatt eller watt. De fortæller, hvor meget strøm et apparat bruger. K betyder 1000, så kilowatt er 1000 watt. For eksempel, hvis en pære er 25 watt, 25 divideret med 1000 lige med 0,025 kilowatt. Hvordan regner man så ud, hvor meget strøm den bruger på en time? Det gør vi med den formel. Så for vores pære 0,025 gange 1 lige med 0,025 kilowatt-timer. Og hvad koster det at have en pære tændt i en time? Her bruger vi en anden formel. Hvis elprisen i går var 11,1 kroner per kilowatt-time, så den koster 0,025 gange 11,1 lige med 0,28 kroner. Men hvad hvis vi tænder ovnen? Ovnen i vores hjem har en effekt på 3600 watt. 3600 divideret med 1000 lige med 3,6 kilowatt. Hvor meget strøm bruger den på en time? Ifølge formlen 3,6 kilowatt gange 1 time lige med 3,6 kilowatt-time. Så koster det at bruge ovnen i en time 3,6 gange 11,1 lige med 39,96 kroner. Det er rigtig dyrt at bruge ovnen, men det er okay at tænde en lille pære. Tak for i dag.